Hvor skal du, Anna? Jeg skal bare gå tur. Du går tur tit efter, og du er væk længe. Så var det ikke så længe, før jeg dør. Ja, hvad gør du så, Pia? Hej, Jan. Hej. Hvem med dig? Er du ved at gift? Nej, jeg er gift endnu. Har du heller aldrig haft en kæreste eller så? Nej. Nej, det er også om tid lidt vanskeligt. Sådan. Ja. Jeg forelsker en mand. Wow. En rigtig sød, lækker mand. Ja.